Giv et drik nu. For det gør jeg. I spillet, altså ikke i virkeligheden. Det har jeg stadigvæk. Altså. Sig, det er en, hvad den hedder. Yes, okay. Jeg er i en cruise. Nå ja, jeg startede også en. Det kunne være meget fedt, hvis jeg kunne sådan request nogle biler nu. Skal jeg tjekke det? Hvordan ser man outfit ud, drenge? Eller, ja. Okay. Lad mig se, om I kan. Nej, join the public session. Goddammit. Okay, vi kan ikke request biler. Altså. Ja, jeg inviterer dig lige. Hvad fanden er det her? Nå. No. Jamen, vi tager det lige. Hvordan gør det? Nej. K. Er du overhovedet inde i GTA? Okay, join for partiet. Hvor er din crew session, så vil jeg sikkert invitere dig. Okay, hvad skal vi så lave den gang, GTA? Det ved jeg ikke. Vi kunne lave nogle easter eggs. Ved jeg overhovedet, hvad det er? Yeah. Okay. How do you choose between your children? No problem. I'll have your personal okay, vehicle brought around. Ja. Vi kan også lave BMX. Ja, det tænker jeg nemlig også på, men Thomas, du havde jo min mobil og din mobil, og hvordan skulle du så ringe til mig? Stupid. 3000 bounty. Jeg er sikker på fucking mange snaps. Der er pomfritter og sådan. Fuck, den er kold. Den er sgu da mega kold. Okay. Kold. Okay, er du joiner? Ja, er du joiner? For satan. Ja, BMX. Ej, hvor rødt. Ej, hvor rødt. Ej, det er godt nok lidt. Ej, hvor er det. Ja. Nu vil jeg bare lige dele noget med jer, drenge, venner. Nå, du er optaget, så derfor du tog min bike til at være synlig igen. Samme her. Eller? 220 for en 10'er, holy shit. Hvis du vil. Nå, jeg har taget min BMX. Okay, to sek, jeg kommer. Vent lige. Vent nu. Nej. Jo! Okay, venner, jeg vil lige dele noget med jer. Det er faktisk en virkelig god glitch, kan man godt kalde det. Okay. Nå, jeg tager lige noget glitch. Oh shit. Use this bike. Lad mig se, om jeg tog den rigtige. Ja, det gør jeg. Okay. Kom, så skal jeg også lige vise dig. Ja, som her. Så, okay. Omkring her. Til klokken 8 der omkring. 8 og... 8 og fremad. Så kommer der sådan nogle biler herover, som der er meget værd. For eksempel 17.000 til 15.000 omkring 8-tiden. Og til klokken 3 om... natten. Så går jeg bare rundt her, hvis der ikke er nogen. Og ja, I begynder bare at gøre det hele tiden. Så kommer der sådan en... Så... Ja, så kører jeg bare rundt her. Den dyreste af alle, det er sådan en gul en. Der kommer altid sådan kørende her omkring. Og den blå... Det er faktisk nogle virkelig perfekte tidspunkter, der skal komme.
den blå er heromkring. Så ja, held og lykke med at finde dem. Og ja, nu er livestreamet. Okay, hvor er du? Okay, vi skal lave noget fucking vildt. Nej, jeg gider ikke have en chicken. Sorry. Okay, vi går ned i kælderen. Ja, der. Nej, vi går ikke dernede. Vi cykler kraftedeme. Oh shit. Jeg kigger opad. Vi går op igen. Jeg sidder stuck. Ah, sådan der. Skal vi ikke gå? No. Jeg kigger bare op igen. Okay, vi har en lille challenge her. Eller, den er meget nem. Altså, vi skal bare hoppe over det her. Okay, så... Ui! Min cykel kommer over. Det er altid noget. Hey, jeg skal style. Hvordan er det, han ikke siger noget til? Au. Ja, det er, vi skal style, okay? Au. What the? Ej, der er Style lige Sucro Service, okay? Så gør jeg det sådan her, og så inviterer det lige til noget. Det skulle være dig at have den helt klart, når hun rytter. Okay, sådan der. Okay, hvor er det? Der. Wow! Sådan der, kom så. Og klar. Oh shit. Sådan der. Oj, shit. Okay, vi skal bare lige vente på toget. For det må jo stande. Nej, oh shit, nej! Hvad, hvorfor? Du kan godt hoppe op og slappe af, du skal bare komme med. Okay, skal jeg vise dig det? Skal jeg lige vise dig det? Selvom det var fandme dumt af mig. Okay, se, du kører bare langsomt omkring, okay? Og så bum. Så er man op. Skal jeg endnu flere? Er du sindssygt, der er mange pomfritter? Hallo, der er det fucking kedeligt, okay? Kom så. Vi skal opad. Nu skal vi hjem. Jeg kan ikke finde ud af at komme op. Okay. Og er du kommet op? Okay. Kom. Vi skal gå opad. Kommer du? Jeg prøver at komme op. Sådan der, nu er jeg op. Kom så. Vores challenge er nu at komme ud. Åh, politiet er der. Cykle på fritter. Fuck, der er mange. Jeg skal bare cykle væk herfra. Kom her, få lige væk. Ej, politiet er begyndt at skyde dem. Oh shit. Ja, jeg kan godt se. Nej, Thomas, jeg gider ikke have noget. Jeg har allerede penge. Kom så. Jeg er ikke engang for skudt. Ja, betal lige væk. Ja, det er fint. Ja, jeg tager den med vælge. Okay, Hvor er der en, der ser med? Ja vel. Wow, jeg styler. Den bil der. Wow. Og for satan. You okay? Ej, nu dør jeg. Betal dem lige væk. Ja, det glemte jeg. Hvor er din bike, fordi så tager den jo ikke. Sådan der. Jeg står på din bike, så det ikke tager den. Jeg ved ikke, om det hjælper, men... Så de tager den? Ja, de kan impounde den, så koster det der 250 for at købe den tilbage igen. Og det plejer jeg som regel ikke at gøre, men nu hvor jeg har så mange penge, eller ikke lige nu, men der hvor jeg havde så mange penge. What the fuck? Kan du se? Kom, vi skal følge efter bussen. Hvad nu hedder? Vi skal lave et eller andet. Okay, lad mig se. Skal jeg se om jeg kan finde... Ej, der er sådan en bus, der bugger, der bare bliver ved med at køre frem og tilbage. Ja,
Ja, okay, jeg finder lige en bane, som der... Jeg har BMX. Vi kan også lave nogle race. Ja, det er det, jeg mener. Race. Epic Big Ramp. Hvor man... Hvis det er den, jeg tror, så tager vi den. Nej, det er ikke den. BMX, er det den? Is it... Oh, yeah! Jeg vil tage lige til den her. Jo, jo. Sjov. Hvor lang tid holder den egentlig? Ja, yeah, nej. Det er ligesom, hvor lang... Eller selvfølgelig, den er julekilden, der den holdt til den 24. december. Seriøst? Join. What? Jo. Nu skulle jeg da lige gøre det. Okay, er du klar? Jakob. Hvad? Lyt. Okay, du skal lytte. Tag en BMX. Jeg kan tage crew farm på min BMX. Og hvor fedt er det lige? Fandme var penge. Oh shit, jeg skal finde lige den der, jeg kan lige. Jeg kan ikke engang tage nogen. Up yours. Okay. Yeah. Ready, tryk ready. Hvorfor kører jeg ikke fucking back på dig? What the fuck? Yup, åh oh, nej, jeg satte en dårlig vej. Hvad for fanden spawner jeg her? Haha. Glitchen er der stadigvæk. du skal lige stoppe med at køre, okay? Jeg skal lige være med. Ah, okay. Du bør selv om, jeg vinder. Jo. Nå, ja, det er rigtigt nok. Nej, du er ikke meningen. Au. Ja. Åh, for helvede. Jeg hader, når jeg starter herover. Og forresten, hvis du ikke lagde mærke til det, så er der GTA på, så vi kan dræbe hinanden. Men det gør vi ikke. Forhåbentlig ikke. Ej, det er ikke slut. Nej! Sugar daddy. Åh, sugar daddy, jeg gjorde det. Boom. Sugar daddy? Ja. Oh, vi ses. Du ved godt, du kan lave parachute, bare lige for at sige det. Ej, jeg er jo fuck! Okay, jeg er sjovt. Åh, jeg ser landet. Eller, jeg gjorde det faktisk. Første try. Så nå. Jeg skal nok lade være med at finish, okay? Jeg har fucking mange skills på BMX lige nu. Lige nu, sagde jeg. Bum. Bum. Ej, jeg skal sige finere. Bum. Oh, shit. Nej, men det er fint nok bare på parachute, hvis der. Det er faktisk ok at svært på dit niveau. Jeg tror ikke, du kender glitchen til lortet. Au. Den her, den er faktisk ret nem. Jeg kan bare ikke klare den. Okay, bare vent. Der kommer måske lidt sværere for dig. Sådan der, og... Bum, op. Kom nu! Nej! Så yes. Slow! Ej. Sådan der, done. Så skal vi bare lige... Nej, det er faktisk... Ah, der er ikke så langt. Så er jeg færdig. Ej, jeg har ikke fået det første checkpoint. Ej, vel? Du ved godt, du bare bruger parachute, hvis det er. Det er faktisk ok og svært på dit niveau. Okay. Det er det.
Sådan der. Og jeg kan se, altså jeg kan ikke se det, men jeg ved, at finish checkpointet er herovre omkring. Hvorfor battede jeg ikke? Præcis. Hvorfor kunne jeg ikke? Ja, så fik jeg dine penge. Yes! Gjorde det? Første checkpoint. Er du ikke snart med mig? Om jeg er. Fanskallen der nu. Nej, okay. Bare rolig. Jeg er færdig med... Jeg styler. Bare for at sige det. Jeg kan se det. Styler du? Ja, ja, jeg styler. Og hvad, jeg kan hvad den hedder, dreje, mens jeg styler. Ej, nej, nej, jeg faldt ned over. Nå, er du lige over mig, ikke sandt? Nå. Ja, jo. Det var du faktisk. Du ved godt, jeg er færdig. Jeg venter bare til, du er færdig, så... Ja, så finisher jeg. For jeg vil ikke have, at du får DNF. Det er bare ondt af mig. Så du siger, at det kan have noget. Nej. Jeg siger bare, at det er under mig. Jeg har helt DNF. Er du sindssygt? Jeg skal også have sådan nogle klamme ræfor, der sådan... så skal vi lave tre wallrides-træk. Nå, men... Tror du, jeg... Det er sgu da fucking nemt. Jeg venter bare... Jeg lander på min cykel. Kan jeg få politi efter sig, for det bliver fandme fedt. Jeg tager en lastbil bare for at irritere dig. Fuck ja. Hvad tror jeg irritere mig? Når du lander på den forbandede jord, så kan du ikke komme igennem her. Og jeg har alt vel så. Sådan der. Åh, yes, der kommer en lastbil til. Altså, du kommer aldrig til at komme igennem det her lort. Jeg tror, jeg får næste checkpoint. Næste checkpoint er nem nok. Du skal bare, hvad den hedder. Kan du vide, hvad glide er? Nej, så får jeg den ikke. What the fuck? Nej. Hvorfor ryger den anden lastbil væk? Åh, der er dig, der sat på. Velkommen til, brormand. Min dag skal jeg bedre på min. Går det bedre? Går det bedre for dig? Okay. Jeg overvejer at skyde folk ned lige nu. Ej, okay. Hvordan? Okay. Welcome, brother. Hvis du er en englænder. Jamen, sikkert. Hej, Kasper. Jeg er bare bange for den. Nej, nej, nej. Au, au. Hvor er to, der ser med? Damn. Det er sikkert Kasper nummer to. Der pisvasser. Fanden. Hej, Kasper. Jeg har brug for en, bus. Jeg skal have bussen. Nej, jeg når det ikke. Nej. Hallo, fuck, du er ind i lort, mand. Kommer du? Jeg siger ikke Alexander ond. Han tager bare nogle for svære... ...ræs til dig. Han er faktisk pisse sød. For satan. Jeg gider ikke mere. Jo, du gider godt. Jeg gør det. Jo. Jeg prøver lige at snipe... Jeg vil ikke snipe dig, men prøv lige at se. Oh my god, man. Hvorfor? Hallo? Det er nemt nok. Okay, nu skal jeg lige se, hvor du er. Du er der omkring, ikke sandt? Jo! Eller... Hvor er du? Jeg var lige ved at finde ud. Kom lige med min motorcykel. Du kan ikke komme derop, hvor jeg er.
ikke der. Okay, det er du færdig med første checkpoint? Yes! Gjorde yeah. det? Okay. Okay, nu bliver det helt nemt for dig. Alright, jeg prøver lige at holde øje med dig, for at du ikke finder chauffør, fordi så er det fandme pinligt. En gang var der en, jeg spillede sammen med. Jeg ventede på min sådan, hvad det hedder, en sådan, som var klar til at finishe. Så finishede han før end mig. Ja, jeg kan love dig for, at jeg ikke snakkede med ham mere. Altså ikke kun på grund af det. Der skete noget andet mellem vores venskab. Ja. Nej, det var min lærer, der gjorde det. Det er en helt anden snak. Jakob. Hvad fanden er det, du laver? Jeg prøver at komme videre. Nå, er du helt derover? Nu kan jeg snakke dig, tror jeg nok. Bare rull, det gør jeg ikke. Jeg skal bare se, hvor du er. Du lander dernede. Er du landet ved checkpointet der, hvor du skal dreje og så hoppe? Jeg skal lige ned her. Gjorde det. Jakob, du ved, jeg ikke kan se. Gjorde det. Jeg er nede på jorden. Er du nede på jorden? Shit. Nej, jeg skal derop. Hvordan fanden kommer jeg derop? Er du sindssyg, mand? Derop, det skulle da nemt nok. Hvor? Hvor er du skal hen? Jeg skal faktisk lige se ind. Nå. Det var de ikke så ramt. Okay. Senere, du klarer det nu. Nu er det helt nemt. Nu skal jeg bare lige tage en bus og spærre det hele over for dig. What? Jeg hoppede ud. Jeg hoppede ud uden grund. Eller en lastbil, det hjælper os. Er du kom nu forbandet lastbil. Custom made lastbil. Er du nede? Nu er du. Du får ikke lov til at komme igen. Kom. Flyt dig. Jeg springer den. Hvad er det? Oh shit. Jeg skal løbe. Ej, jeg skal nok tage dig først. Du dræber mig sikkert. Fucking fisse! Ej, hvor, du er seriøst nede, hvis du finisher. Du er seriøst nede, ej. Hvorfor har jeg så meget lyst til det? Hvad? Så er det bare om at finishe, drenge. Nej. Jeg skal bare finishe det lort. 11, 12 minutter, mand. Hvor fik du? Cash. Ja. 5.000. Ah, okay. 7.000. Okay, skal vi tage en sjov ind nu? Åh, vi skal tage den der. Har du prøvet den? Nej. Den er nice. Jeg har ikke prøvet den, men vi kan godt give den et skud. Oi. Host, det er bare standard med 3 laps. Hallo? 3 laps. Seriøst? Okay, så 5. Nej, ikke 5. 2.
Nej, han skal vi godt. hvad nu hedder? Åh, nu er der to, der ser på. Hvad satan skal der ske, brødre? Velkommen til. Okay, er det det? Hvad? Hallo. Hallo, vi venter, okay? Hvis du ikke venter, jeg hakker dig. Jeg tror, du er i højere crew rank end mig. Hvis du er det, så græder jeg. Hvad er egentlig bedst, sådan en Tyrus eller en... Det ved jeg ikke så ikke med dig, men jeg skal have min den normale tøj på. Ja, og... Er det en RA 7B eller en Tyrus, der er bedst? Jeg tager en Tyrus. Ah, det var også det, jeg tænkte. Okay. Skal vi ikke begge to tage, hvad den hedder, Osiris? Hvad? Nothing. Ikke noget. Okay, jeg nåede lige at skifte. What? Ej. Hello. Hvor står der pisswasser på min, mand? Hvordan fanden er det? Jeg ved ikke, hvordan man får det. Ah, okay, det er fint, jeg kan stoppe. Stop. Det er faktisk fint ondt af mig. Sådan der. Nu giver jeg lidt gas i den. Nå, nu er jeg 23. Okay, åh, shit. Vent. Den her skal vi... Ej, det var lidt ondt, det der. Jeg var lige at skubbe dig videre. Gør ikke noget. Så længe du venter lidt, så er det fint nok. Hvorfor er det, jeg står op, når jeg spiller? Det er faktisk pænt, jeg tager. Oh shit. Åh, så skal man så køre virkelig stærkt der. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh. Faktisk pænt farligt det her. Mm? Der er to der kigger på, men jeg er ikke kommenteret eller noget. Er du fuck, man? Det er så svært at catch up. Kan du ikke lige fuck op en gang? Det ved jeg ikke. Okay, nu er du en del foran mig. Okay, alright. Må jeg tage mig sammen. Okay, hvorfor er det, jeg står op? Det er fandme irriterende. Hvorfor gør du også det? Det ved jeg ikke. Du er stum, så det er nok. Ja, så må det ikke give mening. Det er første lap. Ej, for helvede. Den er fandme kedelig. Clean lap. Okay, lad os se, om jeg får det clean lap nu. Der er tre, der ser mere nu. Damn, girl. Jeg tror bare, at jeg ved, hvem der træder. Er det dig selv eller noget? Thomas, gå lige ud. Ja, det ved jeg godt, Thomas.
der, Thomas. Jeg var lige ved at køre galt der. Jamen, jeg er fuldstændig ligeglad. Wow! Hvordan fuck er du overhældet mig? Thomas, hold kæft! Thomas! Thomas! Åh, oh, Søren råben. En af mine venner. Så er du fisse. Ja, åh oh, shit. Det er det så for farligt, mand. Åh oh, shit. Åh oh, shit. Det er fandme en Nej, din lille lort, mand. Oh, der. Okay, Thomas, gå nu! Hvorfor skal du hele tiden tage mig, når jeg streamer? Nej, jeg kører. Skal du helt? Thomas, styr dig. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Du ødelægger det for mig. Thomas, gå nu ud. Oh my god. Fuck nu af. Er han ikke irriterende? Kan du gøre det? Jo. Thomas. Hallo, fisse, man. Kan du ikke lige vente? Du crasher hele tiden ind i mig. Du er fandme irriterende. Hvorfor er det, jeg hele tiden får stress, når det dræs, mand? Jeg tror, det er fordi, jeg vil vinde. Eller du er den største nar, du er. Det er altså lidt pinligt, du vinder eller taber over en eller en 31. Ja, det er sgu da svært, når du fucking pusher mig væk. Nej, for nu. Gigi. Gigi. Jeg respekterer dig fandme, mand. Jeg skubbede dig ikke væk. Okay, All right. Der er ingen seer. Ja. Okay, vi kunne have det der. Bare to. Thomas. Nej. Nå, kan jeg få min garage? Sådan her, kom så. Så har du tunet dem op af hovedet, pis. Altså, hvis jeg havde taget den anden lige tunet op, altså custom virket, så havde jeg vundet. For jeg har jo den der fucking Woody Osiris. Hvorfor er det, jeg aldrig får den der boost, mand? Det er fandme irriterende. Det var mig, der aldrig fik den før, mand. Og så nød jeg med. Wow! Six. Fuck, den er jo mega hurtig. Wow! Jeg gjorde det. Karma, det var rent karma. Det var rent karma, der. Jo, fandme karma.
Come a bitch. Come a bitch. Oh shit. Ja klar, nu går det her fandme stærkt. Den stejler bare. Oh shit, jeg er bange for at ryge over checkpointet, for det er faktisk muligt nok. Ja. Det er det. Det er det. Er du... Er der stormisk lejver? Stop! Okay, jeg stanser. Jeg vil ikke fuck det op igen. Det er tødt for dig. Du rører fandme langt bag ud. Oh shit. Nej, nej, nej. Oh. Oh, det har det fandme nogle close calls, mand. Jeg brugte også en blod der. Oi! Jeg tror jeg også kunne nu. Han er så åbner. Oh shit. Faktisk motorcyklen er faktisk meget sjovere end det andet lort. Ja, det er faktisk. Det er faktisk sådan. Ja. Det er faktisk, hvad nu hedder, der er større chance for, at vi, hvad nu hedder, crasher. Oh shit, nej. Jeg fik crash. Clean lap. Åh, oh, det var her, hvor du crashede for hårdt. Jeg fik RP på stejlet. Det er fordi, du ved nu har klaret lappet. Ikke fordi, du stejlede. Hallo, jeg lige bagefter det her, jeg skal lige høre, hvordan Alexander har det. Som du ved, det var ikke dig, jeg snakkede til. Okay, hvad så, venner? Er I friske? Ja. Det var godt at høre. Jeg er bare bange for at ryge ud, selvom jeg er en del foran. Hvordan kan jeg lige få en clean lap, når jeg står og rammer dig i luften? Oh shit, okay. Nu går det her fandeme stærkt. Jeg tror, jeg vil købe den. Åh, ja. Der skete det. Jeg røg over checkpointet. Oh shit. Kom nu. Ja, der kommer du. Goddammit. Ja. Det er derfor, jeg fucking havde det her lort, mand. Jeg er bange for at ryge. Oh my god, mand. Hallo, seriously, prøv lige at vente. Eller, du må gerne finish it først, men... Det er bare... Fandme nederen af Rockstar, man kan ryge over checkpointet. Jeg er finisher, lad os snakke. Gør du bare. Oh my god. Jeg sagde, at du ikke skulle finishe din nar. Okay. Ja. Kan jeg se, hvorfor jeg er bange for at ryge ud? Derfor. Det tager så langt som at respawn. Så får vi Jakob i røven, og så... Kan vi hoppe ud? Skal vi afprøve det? 3, 2, 1. Nej, det kan vi ikke. Blev du DNF'er? Mm-mm. Du nåede det lige til tiden. Oh shit, vi har lavet livestream i 40 minutter. Ja, vi kommer til at klippe det her en del. Det var faktisk et nice map. Ja.
den her. Hvad så er vi? Nå, okay. Ej, lad os afprøve det. Crew 23. Jeg er lige kommet i 23, så du er faktisk... Goddammit, man. Vi tager den her free mode. Så skulle bare bare det igen. Det var fint. Jeg vil helst ikke bede det, men Kom. Nå, så har jeg ikke mere energidrik. Er det den fra din garage? Ja, okay, jeg tror det er sådan her. Ja, sådan der. Er det sådan, du kan få en chance for os? Nu kæft, mand. Jeg prøver, okay? Oh shit. Hvad er det, der er der? Hvad? Fandt du ikke ud over? Nej, lad være med dig. Oh shit, nu kommer jeg til lortet. Okay, jeg fik checkpointet. Yes! Nej! Gjorde du? Ja. Ej, jeg fandt ud over. Gør jeg også. Shit, jeg skal fuck væk, mand. Jeg er så bange for mig. Ja, jeg er bange for alle. Ej, så er noget, det. Jeg siger, at jeg rigtig godt ræs af jer. Jeg røg en del over checkpointet. Ej, jeg gjorde det. Okay. Det er så fint, det der. Kan du lige vente? Eller, du må gerne finde sig først, men fuck så, dig, det husker jeg. Det husker jeg. Det ved jeg ikke. Jeg gider bare ikke at have. Giv mig lige en challenge. Det er ikke mindst, at du prøver 20 meter over. Det er fandme ikke 20, det er fandme 1 kilometer. Nej. Nu ryger jeg over den igen. Hvordan lader jeg den? Jeg håber, jeg så det, fordi jeg lader perfekt der. Jeg var sådan lige ved at flyve, jeg var lige ved at komme ud over, og så sådan, så brugte jeg åben bare sådan, med sådan, det der stikker ud, hvor sådan, mit ramt til at komme op af igen. Ja. Så jeg fik hjulet op, så jeg havde skørt videre, det så fucking godt. Jamen, det er noget i GTA, altså, fedeste GTA. Ja. Når du glider, så ryger du. Jeg skal love dig for, så kan du flyve med din motorcykel. Ja. Okay, ja. Yeah. Det er derfor, jeg har røget 20 meter over. Det prøver jeg også nogle gange til at komme længere. Sådan lige nu. Det er første lap lige om lidt. Oj, shit. Hallo, jeg er så glad for, at jeg livestreamer det her, fordi... Prøv lige at tjekke de her skills. Som... Jeg vinder over. Ja, jeg går sgu efter at lande perfekt, og... Ja, det kan godt være, at du vinder lige nu, men... Wow! Hallo, helt seriøst. Jeg går ikke efter at vinde mere. Du går bare efter at glide. Mig? Nej, glide. Jeg håber, I ser med. Ja, kan vi ikke så lade være med at finishe? Jeg glider lige nu.
Jeg tror, jeg fucking næsten over med bjergene. Og hvad? Jeg landede den der. Kan du glide ud? Nej, det kunne jeg ikke. What the? Nej, jeg håber, I så det der. What the? Nej. Eller helt seriøst, jeg kan... Ej, min motorcykel er så god. Jeg... Ej, det virker ikke her nu. Kom nu. Nej, du må lige vente. Se, jeg flyver med min motorcykel, når det er, jeg gør det. Nej, jeg må ikke ryge ud. Åh, sådan der, okay, godt. Please, lad lige være med at finish, for I sætter. Ej, det klarer jeg lidt bedre. Nu glider jeg. Det er højst, jeg kan. Nej, helt seriøst, jeg flyver. Ej, Jeg flyver. Nej, slap af, jeg flyver. Ej, vel. Fuck lige af. Jeg fløj. Helt seriøst, jeg fløj. Prøv lige at gå ind i min, hvad den hedder. Gå ind og kigge, hvordan jeg laver den. Og jeg fik ikke checkpointet, bare rolig. Hallo, prøv lige at tjekke mig at flyve. Nu. Jeg flyver, jeg har lavet glitchen. Jeg flyver, prøv at tjekke mig. Jeg flyver hele tiden. Hallo. Hallo, Jakob, prøv lige at tjekke, hvor jeg er. Sådan der var det også før, prøv lige at tjekke, hvor jeg er. Jeg er helt ude i vandet lige nu, jeg glider. Seriøst? Ja, han er lige så... Ja. Hvad gør du, hvis jeg DNF'er nu? Så er det ret nu, hun er der. Hallo, hold lige kæft, prøv lige kun at tjekke min, hvad den hedder, livestream. Jamen, jeg ser lige nu, du fucking langt ud i her. Helt seriøst, lad lige være med klart, okay? Vi skal glide lidt. Ja, langt ud. Det er fandme langt jeg ud, det der. Jeg har en mega stor jump her, jeg kan... Fuck, min stemme, den er jo handicappet. Jeg ved ikke med dig, men... Ej, lad lige være, what the fuck? Ja, men jeg klarer dig lige nu. Okay, lad lige være mig klar den, okay? For jeg satte ret ned, han er der. Oh shit, jeg skal lige ryge ned. Hvor er der en rampe til? Fordi jeg vil gerne prøve den der. Ja, der er en større rampe. Oh yes, godt du sagde det. Oh, Jakob, er du klar? Er du klar til at smage om flyvende? Åh, jeg var lige ved at komme ud til haven. Hallo, prøv lige at tjekke min livestream. Helt seriøst. Kom så. Jakob. Jeg er klar til at se mig komme glidende forbi. Nå. Nej. Okay, ved du hvad? Nu sker det. Er du klar? Hvad? Jeg glider. Hallo. Hallo, prøv lige at... Oh my god. Prøv lige at tjekke det her ud. Jakob. Ja. Er du klar? Tjek. Jeg flyver lige nu. Jeg ryger opad. Jeg gjorde det. Jeg flyver væk. Vi ses. Jakob, vi ses. Hvor langt er du lige ude? Jeg vil prøve at komme ud af mappet. Altså, der er sådan et tidspunkt, hvor man dør. Thomas, er du klar? Jeg tror, jeg flyver hurtigere end et jet. Jo, lidt. Kom nu, kom. Hvad fanden, min mand ikke bange for det her? GTA. Jeg kan få lidt tjekke, hvor jeg er. Jeg er ved at være ude i haven nu.
Ja, det er jeg er der allerede. Jeg venter bare til at dø. Hvorfor siger den wrong way, man? Kan du ikke se, at jeg flyver? Nej, nu kan jeg gøre noget. Nu kan jeg gøre noget. Jeg røg ud. Hvad hedder jeg? Det er døde faktisk. Okay, lad os finde... Fordi du kom for langt ud. Ja. Lad os finish det her, okay? Du får lov til at finish først. What? Hvordan der er det der? Åh, oh, der er en større rampe. Vi finisher ikke endnu. er du sindssyg? Prøv lige at tjekke alt det her. Jeg elsker guitar i fysik. Den der rampe der. Den der er landet lidt. Hallig, jeg håber, at jeg faktisk får nogle likes af det her. Altså ikke fordi jeg er en like-hånd, det er jeg ikke. Det er bare... Jeg synes bare, jeg fortjener lige 2 likes. To? Jeg vil være den ene. Ej, det skal være min mor. Der er et rampe til. Shit, den her. Jo, den var ikke særlig høj, den her. Wow. Det er jo helt kommer du, eller skal jeg finish først? Nej. Slap af, jeg laver sjov. Oh shit. Oh. Bum. Jeg skal finish først. Du er kraftedet med bagud, det må jeg fortælle dig. Det var fordi, jeg prøver at snede, jeg ikke lagde. Kom nu bare. Vi skal finish det her. Altså, med... Oh, det skal vi ikke. Jeg har lige sin... Oh, det er den største rampe. Kan du se det? du kan lige så godt sige, at vi er safe til mig. Jeg skal bare væk. What the fuck? Bum. Færdig. Wow. Wow. Landet lidt. Oh, en stor rampe. Hallo. Prøv lige at lave den, okay? Prøv lige at kigge, hvor jeg er. Skal jeg glide? Ja. Glide. Prøv lige at tjekke, hvor jeg er. Hvad var det egentlig, der fandt ud af? Det ved jeg ikke. Er det ikke jelly eller? Jeg tror, det er Quibble Cup. Ja. Det der var sådan. Åh, oh, 10 overtakes. Ja, jeg er ligeglad med overtakes. Jeg skal bare glide for at se. What the... Nej. Hvad fanden? Hallo? Jeg tror, de har patchet den anden grund, fordi jeg kan love dig for. Jeg kan ikke glide mere. Jeg laver okay, et eller andet. Jeg laver mad flips og det hele. Okay, bare vi klarer den bare nu. Altså, skal bare klare den? Ja, det kan godt. Det laver bare mad flips. Hvordan er det, når man ser, hvor mange checkpoints der tilbage? Tror du, Ej, hvor er det irriterende, at den hele tiden dør? Der er 5 checkpoints left, sådan der. Jeg kan se slutningen nu. Nej. Nu. Sådan der. Boom, boom. Jeg er bare lige se på, at jeg ikke finish. Okay. Kommer du? Nej. Checkpoint er herovre. Ui! Hvad er der galt? Er du syg eller hvad? Du er sådan. Okay, nu finish jeg. Haha! Hej! Hvorfor? Okay, jeg skal nok lade være. Første pladsen! Nej, jeg klarer det ikke. Oh, nej, hvor var det ondt der var. Det var virkelig ondt skyld. Det ondeste vil være, hvis du så bare finder det sådan. Nej! Hold kæft, du lort, mand. Jeg tror bare, du skal over. Nej! Oh god, jeg kom på anden fast. Jeg kom på anden. Det var seriøst ondt, hvis jeg kom på første. 7.000, det klarer vi.
11.000 kroner, det er så fint. Jeg skal finish her først. Okay. Det er faktisk ret sjovt det her med at, hvad hedder, glide. Det er faktisk pænt. Pænt? Er det pænt? Det er det. Hvad vejen har vi taget? Skal vi... Skal vi jeg vil gerne glide. Oh my god. Stand over the bridge. Jeg håber, det spiller der. Eller skræder jeg. Er det hvad? Altså, jeg vil gerne glide. For helvede, mand. Okay. Bum. Hvorfor kan jeg ikke starte den? Sådan der. Det skal nok blive til noget godt, det her. Ja. Åh, bare så kunne glide med biler. Jeg har min egen Phoenix. Hvorfor en er bedst? Det ved jeg ikke. Redwood and Burger Shops. Eller en Pisswasser. Åh, jeg ser Crew. Pisswasser, den er sikkert mere god. Hvorfor en er bedst? Det ved jeg ikke. Kom nu bare til Ready. Jeg gider ikke at vente på dig. Kom nu! Ja, men... Jamen, jeg skulle bare lige se, hvad fanden der er bedst. Jeg er pro racer, det siger den i hvert fald. Men det er også. Nå, okay. Åh, duel. Hvad fanden har du taget? Har du taget en pissemasse? You're in a... You are in for a good time. Ja, ja. Hvad så, sagde du? Hvad var den her? Oh shit, man. Okay, det er ikke motorcykle, det her. Okay, de her biler, de er bare seriøst lort. Jeg ved, men det er også, hvad kan du se, de glider seriøst som fucking sæbe. Den er så fint. Jeg tror, jeg tog den forkert. Er statsen i hvert fald, som den sagde, hvad den har mest? Kigger du på statsen lige frem? Jeg tager bare den, der kommer først. Nej. Okay. Kan vi ikke bare klare den her hurtigt, fordi... Jeg kan mærke det her. Det er en af de der kommer fucking sur. Okay. Jeg siger, hvad er sjov? Nej, ikke lige nu i hvert fald. Jeg lige lader sig, hvad er sjov? Nej, jeg tror ikke, jeg bliver sur, men... Ja, hvis du siger... Kan du lave spiral? Kan du se dig? Ja, jeg vil se dig der. Oh shit, nu skal jeg tage... Simon, lad være. Lad være, put den på plads. Må jeg kære glas, så kan du... Du den på plads, idiot. Shit, man. Jeg er bange for mig. What, der er på første pladsen? Luksus. Hvordan er jeg kommet på første? Kan jeg lige svare mig på det? Hvor dårligt har du lige klaret dig? Okay, vi er der, der er det samme sted. Ja, det er det samme sted. Nu tager den rigtige vej, og se hvor hurtigt den er. Selvom det er det samme. Er du nødt til lap 2? Det er jeg nu. Okay. Jeg tager den anden vej. Næh. Vi tog det for... Nej. Jeg fuckede op. Det her må ikke ske. Simon, tige stille, jeg ved godt, jeg tabt. Jeg er selv tabt. Skal du have en chest? Skal du have en boks i hovedet? Så tror jeg ikke. Du er tabt som barn. Ja, vi skal bruge dig som fucking selvmordsbombe, men... Okay, nu går vi lige lidt for langt. Det er tatovering.
eller børnetatuering. Det er børnetatuering. Simon, det aner jeg ikke. Det er rigtigt. Ja, de kan også have fundet. Hallo, må jeg lige spørge dig, hvorfor? Hvorfor fanden du fucked op? Mig? Ja. Det var fordi på et tidspunkt, så havde jeg lige præcis nok farten til at komme over. Og så fejlede jeg ramt. Mm, ja, okay. Skulle du stå til at respawne over det hele? Ja, okay. Og så faldt jeg også ud over der. Oh, Share Factory er installeret. Yay. Nå. Skal jeg godt klippe noget af det her? Du kan klippe en livestream. Ja, okay, så jeg skal... Nå, nu forstår jeg. Jeg venter lige på dig, okay? Det ved jeg godt. Okay, Venter du på mig? Nej, yes, jeg ramte dig. Fyr min. Okay, Hvad er det helt præcis, der JP, de gør? Der er job points, det ved jeg ikke. Tak fordi I så med. Og vi ses.